Hej Stefan, skønt lige at se dig her i dag. Det her, det er jo ikke en traditionel testimonial, det her, det er bare en helt stille og rolig samtale, hvor det er, at vi jo skal give folk et indblik i, hvad det er for en rejse, du har været på i mit forløb selvfølgelig, men også, hvordan det er, du har udviklet dig som menneske igennem de seneste par år, fordi du jo har skabt gode resultater, både i forhold til din egen murvirksomhed, men også ligesom at skabe det, som du lever af i dag, håndværkerskolen, og hjælpe en hel masse passionerede unge håndværkere med at skabe en god og profitabel forretning, og hjælpe mange mennesker med at gøre deres boligdrøm til virkelighed. Ikke? Lige præcis. Så det glæder mig virkelig meget til at få indsigt i dag. Men Stefan, kunne du ikke fortælle lidt om dig selv, og lige introducere dig selv? Det kunne være skønt. Jo, selvfølgelig. Og selvfølgelig tusind tak for, at jeg var med os. Ja. Jamen helt kort, så hvis vi tager den helt tilbage i folkeskolen, som jeg siger på nogle af mine videoer på sociale medier, jeg var sgu nok ikke den bedste i folkeskolen, måske næsten en af de aller dårligste, men havde en masse store drømme og en masse delmål i mit liv. Det ene, det var selvfølgelig at komme ud af folkeskolen. Det næste, det var at starte som murer, og så havde jeg en drøm om at bygge eller renovere mit eget hus, have mit eget murfirma, og så havde jeg også en drøm første gang jeg var i Dubai, at simpelthen flytte herned. Ja. Men der var en masse ting, der lige skulle lægges på plads, altså et stort puslespil, der skulle lægges på plads, før den her drøm den kunne opfyldes, eller alle de her drømme her. Ja, fantastisk. Så lad mig lige høre, fordi det, der er også interessant for mig, det er jo, lige nu, ikke også, der lever du af håndværkerskolen, ikke også, men rejsen dertil, ikke også, hvad er årsagen til egentlig, at du startede håndværkerskolen? Det kunne være lidt interessant for mig bare kort at høre. Ja. Jamen altså, jeg startede håndværkerskolen helt basic, fordi jeg har stået med alle de problemer, som jeg lærer fra mig i håndværkerskolen. Ja. Der er rigtig mange ting, når man gerne vil starte noget nyt, uanset hvad det er, om det så er inden for håndværk eller en anden forretning, så er der mange ting, man skal lære. Og når man skal kaste sig ud i at være selvstændig håndværker, så kan man lave en masse fejl, som kan koste både en masse tid og en masse penge også. Ja. Og det er noget en rejse, man skal kaste sig ud på, og det er en stor beslutning, når man gerne vil være sin egen chef. Ja, så du vil ligesom sørge for at skabe sådan et sikkerhedsnet for håndværkerne. Lige præcis. Ja, så det var, at du kunne hjælpe dem på bedst mulig måde, ikke? Lige præcis. Ja, men lad mig lige høre, fordi jeg ved jo også ofte, når det er, man er håndværker, og jeg kan huske, altså mine forældre, de har også renoveret deres hus, og nogle gange, ikke, også så er håndværkere sådan nogle typer, der altid kommer for sent, og aldrig leverer det, der er aftalt og sådan noget, ikke? Men jeg bliver nødt til at sige, i de måneder, hvor vi har arbejdet sammen, du er meget punktlig og præcis, og meget pligtopfyldende, ikke også? Og det er skønt virkelig at arbejde med, ikke også? Men det, der er også interessant, det er, altså, hvorfor blev du overhovedet håndværker? Og ja, det var egentlig et godt spørgsmål, eller hvis man ser tilbage til dengang jeg gik i folkeskole, som vi snakker om, der var nok ikke den bedste i skolen, så jeg synes egentlig, det var lidt oplagt at så måske blive håndværker, fordi dansk, matematik og alt det her, det var ikke lige mig, så jeg ville bare gerne hurtigt ud af folkeskolen, så faktisk, lige dengang jeg var færdig med 9. der startede jeg ude på Aalborg Teknisk Skole, som murer, og var faktisk allerede færdiguddannet, dengang jeg var 20, så jeg var en af de yngste på holdet, ud af en 30-40 stykker, der var tidligst udlært. Okay, interessant. Og hvad arbejdede du så med, efter det var, du var udlært? Fordi du startede ikke virksomheden lige efter, gjorde du det? Nej, altså jeg blev udlært, da jeg var 20, og så da jeg var 27, der startede jeg mit eget murfirma sammen med en kammerat. Ja. Så jeg gik en 7 år, hvor jeg var ansat ved både små lokale murmester, og så også nogle af de ret store i Aalborg. Ja, okay. Interessant. Og så, hvad var du? Ja, 6-37, da det var, at du startede din coachingvirksomhed, håndværkerskolen, hvor det er, du hjælper en hel masse unge med at skabe en rigtig god forretning inden for håndværksbranchen, og vigtigst af alt også tjene penge på den, fordi der er jo rigtig mange, der er svært ved at tjene penge inden for håndværksbranchen, ikke? Jo, det er der. Der er rigtig mange, altså de kører med 180 km/t derude, og måske ikke lige for at se tilbage, eller lige for at sætte sig ned og bruge den nødvendige tid på lige at tjekke på, jamen altså, tjener jeg nogle penge i min forretning, og det er jo næsten noget af det vigtigste, kan man sige. Ja, også afregne moms og skat og det hele, ikke også? Der er mange ting. Ja, det er vigtigt, også når man bor i Danmark, jo. Men lad mig lige høre, det der er interessant, ikke også, Stefan, det er jo også, man kan mærke i de måneder i hvert fald, hvor vi har arbejdet sammen, at du også har udviklet dig meget personligt, fordi
det er jo meget vigtigt at sige, at en forretning kan jo ikke udvikle sig, hvis mennesket bag forretningen heller ikke udvikler sig. Især ikke i en coachingforretning, fordi det er jo ligesom en rådgivningsvirksomhed, hvor du vejleder og guider folk, og også giver dem nogle principper og nogle metoder til, hvordan det er, de ligesom kan tage en genvej i forhold til, at det udvikler og vækste deres forretning. Ikke? Så hvordan har du også udviklet dig sådan personligt de seneste par måneder, hvis det er, vi ligesom skal kigge tilbage på, da det var vi måske, da vi startede samarbejde i august, ikke også? Ja. Ja, altså, som du siger, der er jo rigtig mange ting, og det er også det, jeg lærer i håndværkerskolen. Det er jo sindssygt svært, når man kaster sig ud i noget nyt, og jeg har også kastet mig ud i noget, der er fuldstændig nyt for mig jo. Gik fra noget, jeg måske næsten havde med at ikke skulle være i håndværksbranchen, men at lave noget lige pludselig med tal og papir og simpelthen det andre, min rejse. Så det her med, at jeg skulle lære de her nye ting her, det havde jeg også brug for hjælp til jo. Ja. Hvad var det, du havde allermest brug for hjælp til? Fordi jeg kan huske, da vi talte sammen første gang, jeg ville så gerne hjælpe dig, fordi jeg kunne mærke, at det lå dig så dybt på sinden. Ikke også? Altså, du var så følelsesladet omkring det, ikke også? Altså, fordi at man kunne mærke, at du selv havde stået i slud og regn og i sne, ikke også? I januar og i februar, ikke også? Og kigget på din mail og fået det ene afslag efter det andet, ikke også? Og du måske selv havde ledt efter den der formel til at kunne generere mange kunder, og så fandt du den, ikke også? Ja. Og du rigtig godt tænkte dig at hjælpe en hel masse andre håndværkere med ikke, at de skulle igennem det samme, som du havde været igennem, ikke? Og det synes jeg bare er en virkelig, virkelig god mission. Ja, så det er sejt. Men må jeg ikke også høre de håndværkere, der så igennem dit forløb på nuværende tidspunkt, hvad er det for nogle resultater, de skaber lige nu? Altså det er jo sindssyge resultater for mange af dem. Man kan virkelig se dem, der virkelig tager det seriøst. Ja. Altså uanset om de vil starte op fra bunden, eller om de ønsker at vækste deres forretning, eller om de kommer til mig, fordi der måske er udfordringer her i løbet af vinterperioden med at finde kunder. Altså nogle af dem gik jo fra at have en 2 til 3 ugers ordrebog, der er fyldt op til 2 til 3 måneder. Wow. Allerede efter et par uger. Når jeg også laver video på sociale medier i forhold til en af de her tømmer her. Han har de ansat hans første mand her i november, og det var den periode, hvor jeg overvejer at så fyre folkene, fordi vi gik på enten vinterferie, eller de blev lukket helt ned. Ja. Så det er jo fuldstændig sindssygt. Og nu kan jeg lige se, at der er kommet sne, men hans ordrebog, den er fyldt op indtil foråret. Fantastisk. Må jeg lige høre, Stefan, fordi mange af de her unge mennesker, der er kommet ind, ikke også, de er jo udlærte og har startet egen virksomhed op, ikke også? Men det, der også er vigtigt at sige, det er jo, at grunden til, at du også startede det her forløb, det er jo, fordi du også rigtig gerne vil måske være dygtigere til at få folk ind, ikke også? Så kunne du ikke ligesom måske beskrive gøre folk derude lidt klogere på, hvorfor det var, du havde lyst til at være en del af det her forløb her, men også, hvad det er, du måske har givet dig indtil videre? Jamen altså, en af grundene til, at vi to startede op, det var dengang, hvor det hele det går jo op og ned og bakke i alle forretninger, og der er også altid gode perioder inden for det, jeg laver, og der er dårlige perioder, det er ligesom inden for håndværksbranchen. Og jeg stod i en periode, hvor jeg synes, det var svært at skalere min forretning også, og egentlig sende det rigtige budskab til mine kunder, mine håndværkere, uanset om de vil starte op, eller om de ønsker at vækste, eller så det her med at ikke bare sprede budskab, men også formulere det rigtige budskab, sådan så de virkelig forstår, hvad der er håndværkerskolen det indebærer. Ja. Det var en af de ting, jeg tænkte, den vil jeg gerne have hjælp til. Okay. Og så kan jeg virkelig se, at det rigtige budskab og en rigtig formulering og det rigtige produkt til håndværkeren, altså det hjælper min rejse også jo. Ja. Og det har virkelig været en fornøjelse at arbejde med dig indtil videre, fordi at man kan godt mærke, at du er parat til at lære, og man kan godt mærke, når det er, at man kommer med nogle indsigter i forhold til, hvordan man kan sælge bedre, men også gøre det virkelig værdiskabende og med en god intention, fordi det er jo ikke sjovt at få folk ind, hvis der man bare skal have deres penge. Man skal jo sørge for, at de skaber en virkelig god forretning, for det er også vigtigt at sige, at jeg skaber jo med en værdiorienteret mission, ikke også? Og alle de mennesker, som jeg har i forløb, der vil jeg også sørge for, at dem, som der er i forløb, hjælper andre med at få et godt liv, men vigtigst af alt gør verden til et bedre sted. Og det, der er vigtigt at sige, det er, at du er et godt eksempel på, at du faktisk hjælper en hel masse unge mennesker med at få klarhed i forhold til, hvordan de kan skabe mere succes, og så er det, at de også kan bruge mere tid med dem, de faktisk holder af, og så er det, at de ikke har alle mulige udfordringer i deres liv og i deres forretning, så det er, at de virkelig kan fokusere på vækst og ikke bare administrere deres forretning. Ikke? Det er præcis. Og det
Det synes jeg er en rigtig god mission. Og det er også derfor, at jeg nyder samarbejdet. Ja, det er mega fedt at arbejde, ikke bare med dig, men også at vi kigger ind i selve kunderejsen for mine håndværkere, hvordan kan den blive endnu bedre, så de opnår endnu bedre succes også. Ja. Og det er jo en af de vigtigste ting også. Ja. Ligesom når man starter op som håndværker, der er også mange ting, man skal lære fra bunden, og hvordan gør man sin egen forretning endnu bedre. Det er det. Og hvordan kan vi gøre min forretning endnu bedre, så den bliver endnu bedre for håndværkerne også. Ja. Og det skaber bare endnu bedre resultater hele vejen rundt. Det er interessant, fordi det kunne også være sjovt bare lige kort at høre, Stefan, ikke også, når der kommer en håndværker ind, ikke også, i dit forløb, ikke også, hvordan sørger du for at tage dem fra A til Z, ikke også, hvis det er, at du ligesom skal tale med en udlært håndværker, der er Svend i en stor tømmervirksomhed, ikke også, han kunne godt tænke sig at starte sin egen tømmervirksomhed, og ligesom har nogle udfordringer, ikke også, i forhold til opstartsprocessen og sådan nogle ting. Hvad gør du så? Det kunne være lidt interessant. Jamen, alle håndværkere, de er jo fuldstændig forskellige, uanset hvilken branche de er, eller hvor de står henne, hvor langt de er kommet, hvad har de prøvet før, hvad har de ikke prøvet, og jamen, så vi tager egentlig et fuldstændigt tjek på, sådan nærmest ned i mindste detalje, hvad gør de godt i deres forretning, hvad gør de skidt, og selvfølgelig prøve at gøre endnu mere af det, som de gør godt. Ja. Så det er egentlig fuldstændig forskelligt for alle håndværkere. Så det er sindssygt svært at sige lige præcis ned i mindste detalje, hvad der vi gør for hver enkelt, fordi igen, alle de er fuldstændig forskellige. Ja. Men jeg tænker sådan noget med at hjælpe dem med at beregne overskudsgrad, hjælpe dem med at sørge for, at de får en god visuel identitet på de sociale medier, og så det er, at de også ligesom fremstår meget professionelt og loyale og empatiske over for kunderne. Det tænker jeg, at det er nogle af de ligesom kernepunkter, jeg arbejder med, ikke også? Ja, det er. Ja. Fordi at det er jo ligesom det, der gør, at der ligesom er et kontinuerligt kundeflow, der ligesom kommer ind, ikke? Det er jo det, en kunde vælger jo ikke bare en håndværker, fordi han gør et godt stykke kvalitetsarbejde. De vælger også en håndværker, fordi de ikke synes, det er en rigtig håndværker til deres projekter, fordi de også godt kan lide ham, så man sælger både sit håndværk, og så sælger man også sig selv. Og det er det budskab, man skal ud med i den sidste ende jo. Det er personen bag, nemlig, ikke? Ja. Og det er også interessant, for jeg kan huske, at vi startede i forløbet også, der kunne det være interessant for mig, bare lige, at dem, der ser med, også får et indblik i, hvordan vi hjalp dig med at finde frem til, hvorfor du var unik, ikke også? Så det var, at kunderne også kunne forstå, hvorfor du var den bedste til ligesom at hjælpe dem videre på rejsen mod mere vækst, ikke? Ja, det er der med også, fortælle min egen rejse, fortælle alle de udfordringer, jeg har været igennem som selvstændig, og det gør jo bare, at kunderne kan se, at hvis man selv har stået de udfordringer, hvordan man har løst dem. Og det er jo en af også de vigtigste ting i en forretning, hvordan man løser de udfordringer, der er. Ja. Der er jo ikke kun udfordringer til at starte med, der er udfordringer undervejs, og det er der med alting. Ja, 100. Ja. Og man kan jo også se, at rigtig, rigtig mange af dem, du hjælper, ikke også, de får rigtig meget ud af det. For jeg tænker, du har vel også fået en hel masse gode anmeldelser og udtalelser og nogle ting ud fra det på nuværende tidspunkt, ikke? Jo, det kan jeg ikke klage over. Men det er også interessant for mig at høre, altså hvordan har det her forløb også hjulpet dig til at blive en bedre coach og blive dygtigere til at vejlede dem, der ligesom er i dit forløb på nuværende tidspunkt? Det kunne være lidt interessant at høre om også. Altså, jeg lærer jo mange ting i dit forløb, som jeg også kan bruge i mit forløb jo. Ja. Og måske give folk ikke bare den rigtige vejledning, men måske også det rigtige spark, hvis de måske ikke lige er lige hurtigt til de ting, der skal udføres, for at de kan gå fra A til B, men også egentlig bare guide dem i den rigtige retning, og så prøve at virkelig tage dem under vingerne, kan man sige. Ja. For der er jo sindssygt mange ting, når man er selvstændig, uanset om det er opbygning af sit personlige brand, eller firmas brand, eller content, markedsføring, hjemmeside, sociale medier, kundeanvendelser, som vi også snakker om. Altså, der er sindssygt mange ting, og jeg prøver tit at så sige til håndværkeren, at hvis man nu kigger på dit firma udefra som en kunde, og der er alle de her ting, som vi snakker om, sociale medier, markedsføring, hjemmeside, kundeanvendelser, alle de her ting her, forestiller sig lidt som om det er et stort puslespil, og hvis alle de her brikker her, de bare er spredt ud over det hele, så kan kunden ikke se udefra, hvad det er for en håndværker, de vælger. Men det er det, jeg prøver at forsøge at lægge hele puslespillet i håndværkerskolen, sådan så kunden kan se udefra, okay, det er den her håndværker her, og han gør det her, og han har, hvad siger du? Ja, der er styr på det. Ja, der er styr på det. Ja. Jeg plejer tit at sammenligne det lidt med, for eksempel, hvis en håndværker holder nede ved Rema 1000, og han holder i en gammel firmabil, og logoet det i hvert fald er, og hele forruden den er fyldt om med papir og energidrik, så kunden holder ved siden af, vælger nok heller ikke den håndværker,
hvor det ser sådan ud. Har han ikke styr på sin firmabil, og det hele det er Det er signalværdien, ikke? Ja. Det signalerer noget fuldstændig forkert. Ja. Det er lidt det samme. Det er sådan en real-life version, men den online version, hvis håndværkeren ikke har styr på alt det her, som jeg også kalder det behind the scenes, altså har de ikke styr på det, så er kunden jo bare videre til den næste håndværker, som bruger tid og energi, og måske også lidt penge på at signalere udefra, at jamen, der skal styr på det. Ja. Ikke kun ude i marken, men også alt det her bagved. Ja. Det er en god pointe, og også vigtigt at sige, at det der med, hvordan det er, man fremstår, det er jo i bund og grund ens brandværdi, ikke også? Ja. Og ens brand, det er jo altafgørende for, om man kan generere kunder, ikke også? Ja. Og det er jo i bund og grund ens eksistensberettigelse, og hvis der man ikke har fokus på det, så kan man bare ikke komme langt inden for iværksætterverdenen eller forretningsverdenen, og det skal man have fokus på. Og det er virkelig fedt at høre, at du jo har fokus på det, men vigtigst af alt, det hjælper jeg dig jo også til at have fokus på gennem forløbet. Ikke? Ja. Men Stefan, kunne du ikke også lige prøve at fortælle kort om, hvordan det er, at dine salgsmæssige evner ligesom har udviklet sig? Fordi det er jo ret essentielt i en coachingvirksomhed, og ligesom være dygtig til at få folk onboardet, men også få folk til ligesom at tage et opgør med nogle af de her begrænsende overbevisninger, der gør, at man måske ikke tager action på ens mål og drømme, ikke også? Fordi der er jo rigtig, rigtig mange mennesker, der tænker, det kan jeg ikke, og det kan jeg ikke nå, og det er svært, ikke også? Og det kan nok ikke ske for mig, fordi ham der, han er meget anderledes, ikke også? Men det er bare interessant for mig at høre, ikke også? Og garanteret også for dem, der lytter med, ikke også? Hvad det er, der har gjort, at du ligesom har udviklet nogle evner, der gør, at du ligesom kan få folk onboardet, men det kunne også være interessant at bare høre, hvordan du ligesom kan se, at du har vækstet i forhold til at få flere ind. Ja. Jamen altså, det er jo en kæmpe rejse, og det her med ikke bare formidle konceptet korrekt, men også det her med, at jeg kan se, at håndværkerne får gode resultater. Det hjælper jo også ved, at på min salgskald, som man selvfølgelig kalder det, virkelig kan overbevise håndværkeren om, at håndværkerskolen er det rigtige for dem. Ja. Så hele den her rejse, jeg også lærer i dit forløb, kan jeg bruge i mit. Og det gør jo også bare, som du siger, at de har kunder, som har svært ved at tage en beslutning. Det kan man bare se, det er dem, der står samme sted i deres liv. Ja. Om det så er 3, 5 eller 6 måneder eller et år før. Ja. Jeg har haft snak med folk, nu er det et års tid siden jeg startede, og jeg kan jo bare se, at de står samme sted i deres liv endnu, selvom jeg tilbød dem håndværkerskolen dengang. Ja. Og jeg kan jo bare se, altså, der er jo folk i håndværkerskolen, der omsætter for 1 million på 3-4 måneder. Ja. Og dem har jeg snakket med for et år siden. De går nok stadigvæk til 215 eller 225 kroner i timen, og står sikkert ude i snevejr lige nu. Ja, det er træls. Men, må jeg ikke lige høre, for det jeg synes, der er så fantastisk, ikke også, det er, at du er også en fyr, der ikke har været så glad for skolen, og du har måske heller ikke været altid så god til det der med at formulere dig skarpt og præcist, men nu hvor det er, at det er på baggrund af dit eget koncept og din egen passion, så er du også blevet langt dygtigere til at kommunikere, ikke også? Så kunne du ikke lige beskrive, hvordan det er, at det har resulteret i nogle gode lukkerater indtil videre? Ja. Jamen altså formuleringen, den prøver jeg at arbejde på at blive bedre på, og det er også det, som vi snakker om den anden dag, vi havde det online kald. For mig der er det måske lidt ligesom at lære et helt nyt sprog, om jeg skal lære at snakke russisk eller et eller andet. Det er nok lidt det samme, jeg kan sammenligne med, men man bliver bedre og bedre med tiden. Ja, fantastisk. Virkelig, virkelig godt. Fordi jeg tænker, jeg kan huske, du nævnte for mig på et tidspunkt, at inden det var, du startede i forløbet, der kunne der godt sådan være 10 samtaler, hvor du måske kun fik en ind i forløbet, ikke også? Men indtil videre, efter det er, du ligesom startede i forløbet, når det er, du har 4-5 samtaler, hvor mange er det så, du lukker, og hvor meget har det udviklet sig sådan i forhold til procentmæssigt, efter det er, du er kommet til at være en del af forløbet? Det kunne være lidt interessant at høre. Altså det har kunnet svinge meget, men til at starte med har det nok cirka været 1 ud af 10, hvor lige nu der er vi under omkring 1 ud af 3, så cirka 33% siger ja til at komme videre i håndværkerskolen. Så det vil sige, da det var, vi startede samarbejdet, der var det kun 10%. 10%. 1 ud af 10, der faktisk startede i forløbet, når det var, du havde en samtale med dem. Og nu er det faktisk 33%. Ja. Wow. Så det er jo det er jo en forbedring på 3 gange, ikke også? Det er det. Så det er jo virkelig, virkelig godt. Og jeg tænker, vi fortsætter den udvikling. Det gør vi. Ja, og det er virkelig skønt. Så kunne du ikke lige beskrive, Stefan, hvad er visionerne for fremtiden her? Det kunne være lidt interessant. Jeg har mange store fremtidsplaner. Håndværkerskolen, det skal blive meget, meget større. Ikke bare coachingvirksomhed, men jeg vil gerne bygge flere ben på. Ja.
men også som vi to snakker om, altså koncentrere sig om et ben på skamlen, og virkelig nail den, få nogle sindssygt gode resultater, sørge for, at alle håndværkerne i håndværkerskolen får sindssyge resultater, og så simpelthen begynde at bygge videre på de her ting her. Ja, fantastisk. Og så kunne det også være sjovt lige at høre her til sidst, ikke også? For der sidder 100% nogen derude, ikke også? Har en drøm om at gå selvstændig i forhold til deres egen virksomhed, eller en coachingvirksomhed, de gerne vil starte. Og der kunne det bare være interessant at høre fra en mand som dig, der faktisk har skabt gode resultater i forhold til en coachingvirksomhed, hvad det er for nogle råd, du gerne vil give dem. Ikke også? Så hvis det er, at der sidder nogen derude og tænker, okay, hvad kan vi lære af Stefan? Ikke også? Hvad vil du så give dem af råd for, at de kunne realisere de mål og visioner, de har? Jamen det er jo altid med at tage første step, ligesom når jeg har folk på kald, altså tage første step ud i den her vilde rejse her, og der er sindssygt mange ting, man skal lære. Og ligesom jeg lærer håndværker i håndværkerskolen, de her ting her, man skal lære, så er det også det, jeg skal lære ved selv at investere i et forløb. Jo. Præcis. Så det er jo en sindssyg rejse for alle, og sådan er det jo med håndværker og coach og alt det her. Der er ingenting, man har lært fra fødslen af. Nej, det er alt sammen noget, der skal bygges på, ikke? Det er det. Virkelig fedt. Men Stefan, jeg vil bare sige tak for den her samtale, og jeg tænker, at det, der er vigtigt at sige, hvis der du sidder derude og tænker, ham Stefan, han virker ret kompetent og ret dygtig, så tænker jeg, at de kan bare række ud til dig, kan de ikke det? Selvfølgelig bare skrive på Instagram, Facebook, TikTok, jeg er alle steder. Ja, du er alle steder, det er godt. Og så vil jeg bare sige tak for en rigtig god samtale, og så fortsætter vi jo det gode samarbejde. Det gør vi. Det er godt.